Vestjysk Smede VVS og Blik producerer selv kornrenseren, der løbende er blevet forbedret til at være en yderst effektiv og gennemprøvet konstruktion. Renseren arbejder på den måde, at kornet først ledes gennem en fordelerkasse ind i en cylindrisk sol. Her går kørnerknive i gang med at bearbejde materialet, så haser, sand og ukrudtsfrø arbejdes ud gennem solpladen. Efter kørningen passerer materialet en turbodyse, som ved hjælp af luft fjerner partikler, som er lettere end kornet. Det drejer sig for eksempel om skaller, ukrudtsfrø og haser. Kornrenseren er ideel til indbytning i alle former for transportsystemer. Kornet fordeles jævnt ud over kørnerne ved hjælp af en fordelerplade, som kan justeres i forhold til det materiale, der skal renses. Kørnerknivene, som arbejder haser og skaller ud af kornet, kan slås fra og til. Når kørnerknivene er slået fra, renses der kun med turboluftstrømmen. Bearbejdningsgraden i kørnerne kan indstilles med en balancevægt på kørnerens udløbsklap. Jo mere modstand, jo længere tid bliver materialet kørnet. Efter kørningen renses materialet som nævnt med en luftstrøm. Luftstrømmen kan reguleres via denne indstilling. Kommer der korn ud med affaldsprodukterne, kan dette forhindres ved at åbne det nederste luftspjæld. Gevinsten ved rensning af korn i forbindelse med anlæg til hjemmeblanding af foder er øget produktivitet. Antallet af sygdomstilfælde og dødsfald i svinebesætningen reduceres nemlig væsentligt. Samtidig er der mindre slitage på foderanlægget. Med andre ord, en sikker investering i alle driftsgrene. Kornrenseren fås i 2 størrelser. T20 med en kapacitet på op til 20 tons i timen, og så T40 med en kapacitet på op til 40 tons i timen.